Jeg er faktisk lidt spændt på, hvad der kommer til at ske i det her spil. Fordi da jeg faldt over det her spil, der synes jeg, at reklamen den var helt vildt mærkelig. What the fuck? Så jeg blev nysgerrig, og så var jeg nødt til at finde ud af, hvad det der det handlede om. Men det hedder Deep Clean Ink 3D. Skal du have en Versinger musemåtte med lys, lækkert sengetøj eller måske bare en drikkedunk? Få det lige nu på versinger.com. Jeg ved ikke, hvordan de andre har været, men det her er spillet simpelthen. Til at starte med, der har vi sådan en fin lille bil her. Den er så åbenbart meget, meget beskidt. Og den skal vi gøre ren. Jeg har ikke gjort den helt ren. Men nu har vi i hvert fald puttet sæbe på forruden. Og så skal vi gøre den ren. Vi skal nemlig lige have sæben af. Og den er måske stadig en lille smule beskidt eller sådan. Men det... Wow! Fik jeg lige monies der? Yes, sir! Det er vigtigt. Oh my god. Til gengæld så har Ingo lige været inde i det her rum og har slået en kæmpe brut. Det kan ikke være andre. Det kan ikke være andre, der har været inde i det her rum, og så stinker det fuldstændig til. Hvad skal jeg gøre her? Skal jeg støvsuge luften ud, eller... Men kan vi tænde den her? Ja, vi tænder den der lufter deroppe, sådan... Okay, den spreder simpelthen af brudpartiklerne rundt. Yes, super! Så er der brudpartikler over det hele nu. Jeg har altid gerne vil køre rundt på sådan en maskine her. Og så kan vi lige køre rundt på den her maskine, og så gør det helt rent. Whoop. Sådan der, perfekt! Endnu en bunke penge er kommet i min lomme lige med det samme. Men what, hvad er nu det? Hvem er det, der har spist slik i bilen? Der ligger slik over det hele herude på bagsædet. Vi skal lige have støvsuget det hele op, mand. Og de har ikke engang spist op. Der er også chips. Der er chips og slik simpelthen. Det er de der tomato fries chips. Sådan der, så er det. Og hvad får jeg så i lommepenge for at have gjort alt det her rent? Hallo? Er jeg ikke færdig? Hvad mangler jeg at støvsuge? Sådan der. $520 har vi fået penge her, og dem kan vi bruge for at købe en helt ny telefon. Men måske var den ikke så ny alligevel. For prøv lige at se, hvor meget snavs der er inde i opladerhullet, mand. Okay, lad os lige få renset det ud sådan der. Yes, vi skal lige have det helt. Ej, det er klamt. Det er faktisk virkelig klamt, alt det der er. Jeg tør ikke engang tænke på, hvad det er, der ligger derinde. Okay, oh my god, der er også en i vores tablet. Ej, nej, hvor er det klamt. Ja, væk med det hele. Perfekt. Nu kan det i hvert fald blive lavet op igen, så kan vi få lov til at bruge dem. Og der er en eller anden syg kat, der har lagt den der lort. Hvor skal jeg gøre af den? Jeg skulle bare have sandet ud af sin, det var derfor. Det andet problem, det er, når man har en hund, så har den pels. Den fælder nogle gange, så skal man lige gøre sin stole sådan fuldstændig ren og prøve... Ej, hvor er den faktisk, den der rulle her, den er en lille smule klam efterhånden. Men lad os få samlet alt det her pels sammen her, sådan der. Så får vi det, det her. Jeg tror, det her det er en lommepenge-simulator. Det er en eller anden lommepenge-simulator, hvor det er, at vi får lommepenge for at gøre alle de opgaver, vores forældre de sætter os til dem. Så som at køre ned i vaskehallen med bilen. Det er helt klart sådan... vent lidt, jeg har helt glemt det. Det er åbenbart mig, der skal styre vaskebilen. Bom, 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 bom. De smadrer den her bil fuldstændig. Skulle jeg også have styret den på den anden side? Er den ren nok? Ja, den er ren nok til, at jeg fik penge. Okay, det er jeg til gengæld glad for. Og hvem i alverden er det, der har spildt ketchup og kysset min trøje? Ja, nu bliver jeg nødt til at vaske den. Så er der ned i vask med den, og så skal den bare ligge i blød. Og så skal den op. Tada! Så er den ren. Så skal den bare lige tørre. Sådan perfekt. Yep, det her er 100% lommepengesimulator. Lad os lige få puttet alle de her ting ned i opvaskemaskinen. Ja, hey, vent lidt. Bør de der tallerkener ikke vende den anden vej? Der samler der sgu da vand i. Oh my god, det bliver mine forældre ikke glade for, når de skal til at opvaske maskinen, den der kan tømmes. Der er vand ned i. Husk at vende glasene på hovedet, ikke? Man, vi har fået en gave, fordi vi er så gode til at lave alle de her opgaver her derhjemme. Så lad os se, hvad der er inde i gaven. Tada! Flere rengøringsmidler. What the hell? Har jeg fået rengøringsmidler, og så fået en eller anden Psycho Pro Squeaky eller sådan noget? Jeg ved det ikke. Jeg skal i hvert fald gøre den her rode ren her, og det kunne være rigtig fedt, hvis det her vindue det ikke lige var i vejen. Så jeg kunne gøre det her vindue rent, og så skal vi lige... Det er mig, der siger den lyd, hvis du er i tvivl. Jeg er en perfekt sound maker. Så, hallo? Er den ikke ren nu? Jo, den er ren. Sådan der. Så er der lommepenge og level complete. Jeg ved ikke, hvad jeg har tænkt, da jeg installerede det her spil. Det hedder jo Deep Clean Ink 3D. Jeg ved ikke, hvorfor jeg undrer mig over, hvorfor det handler om at gøre ting rent. Men okay, undrer mig så ikke længere. Okay, vi har den her kæmpe blob her. Okay, skal vi udvide den her blob ud over det her tastatur? Ja, så kan vi da ikke bruge tastaturet, vil jeg bare lige våge at påstå. Hold op, det tager lang tid at udvide den her blob her. Så er den nu helt ud. Ja, og så skal den rives af. Prøv lige at se alt det snavs, der sætter sig ind i det her slim blob. Sådan der, så tastaturet blev gjort rent. Det var eddermame en klam tastatur. Men nu skal vi gøre rattet rent. Wow, rattet så da ikke særlig beskidt ud. Men når jeg så først begynder at gøre det rent, så ser det beskidt ud. Sådan der, det er en dyr bil den her. Så det koster mindst 10.000 for mig at gøre den her rent, kan jeg godt sige dig. Okay, den der pool der, den skal du ikke lave hovedspring ud i. Og det er ikke fordi, det er ikke dybt nok. Det er fordi, der ligger alle de her ting i, som der har du ikke lyst til at få i hovedet. Så lad os lige få samlet det ind. Altså, helt ærligt, hvem putter en gummian i sin
pool. Det der er i sit badekar. Der kan man måske også argumentere for, at et pool er bare et forvokset badekar, ikke også? Åh, jeg mangler en sidste blad. Er jeg ikke færdig? Jeg er ret sikker på, at jeg har taget alting op her, Nino. Jeg kan ikke se mere ned i den her. Så må det være godt. Hvor skal jeg gøre det? Jeg ved ikke, hvor jeg skal smide det af hen. Nu skal vi gøre rent i køleskabet, fordi der er en masse klamme ting inde i køleskabet. For eksempel en gammel fisk, en gammel ost. Og den der ost, den er måske ikke engang for gammel. Den lugter bare. Ja, vi smider noget alligevel. Sådan der, gammel fisk. Og kage også, ikke? Nej, okay. Jeg skulle lige til at smide kagen ud, ved jeg bare påstå, at der er nogen, der er glad for, at jeg ikke smed kagen ud. Giv den her video et like, hvis jeg ikke skal smide kagen ud. Og så skal vi have banket tæpper. Bank, bank. Vi skal banke den 8 gange her, før det er helt rent, så der ikke er mere støv i. Og der er ikke mere støv i tæppet. Men det der, det er hvad der sker, når man ikke kan finde ud af at fylde opvasken ordentligt. Så skal man til at gøre det helt rent igen. Bare med hånden i stedet for. Og så tager det rigtig lang tid. Ej, hvor tager det simpelthen langt. Vi drejer tallerkenen rundt, mens det er, vi kører sådan der. Og så tænder vi for vandet. Og drejer vi tallerkenen rundt. Så er den gjort rent. Sådan der. Så får vi bare dobbelt op for lommepenge. Vi fik først lommepenge for at putte tingene ned i opvasken. Og så bagefter gør dem rent. Ja, 500 IQ lige der. Men jeg skal måske tage og have en snak med, hvem det er, der kører rundt i den her bil. Fordi de kører godt nok meget på mudder, vil jeg bare lige våge påstå. Jeg synes godt, hver eneste gang, den her bil den kommer hjem, så er den blevet beskidt. Og så skal den vaskes. Det er fint at vaske sin bil, så holder den sikkert længere og alt sådan noget sjovt. Men det her, det er måske lige overkanten i forhold til, hvad man bør vaske. Men lad os åbne en mystery box og se, hvad vi får af rengøringsmidler den her gang. Yay! Prøv nu at se. Nu har jeg fået sådan en rigtig pæn lille squirt gun. Eller det puster. Det puster. Den kan puste. Computeren ren. Den er fuld af støv. Puha. der ligger chips der. Dem kan jeg faktisk godt lige tage. Nej, hallo. Det er vigtigt at gøre ren ind i sin computer. Det er faktisk vigtigere end at gøre sin bil ren, vil jeg bare sige. Din computer, den skal eddermame ikke gå i stykker, mand. Så bliver jeg mere ked af det, hvis min bil går i stykker. Sådan det er. Ren computer. Ikke mere støv inde i den. Perfekt. Men oh my god, er det hvad der er inde i mine ører i de her iPods, mand? Det er eddermame nasty. Oh my god, er det chips? Hvad er det der brune noget? Hvad er det der? Det ligner det gulerods strimler eller stykker. Er I klar til det, for nu kommer det. Nemlig mig, der sagde lyden igen. Yes, og så gjorde vi den lige perfekt ren her. Og nej, hallo. Det så jeg godt. Det så den der kat der. Oh my god, kat. Okay, ja, vi skal lige have farvet det her sammen her. Jeg ved ikke, hvor. Jeg skal lige have farvet det sådan. Hallo. Det er lidt svært at fejle med den her kost. Det er ikke ligefrem den bedste kost, jeg har fået her, ved at bare lige våge påstå. Men den der lille møgkat der, den har ødelagt det hele. Okay, vi fejrer det bare væk. Væk med det. Sådan der. Væk med det. Så er der ikke nogen, der ser det. Og der var en fejbak, den havde slet ikke set. Du skal ikke kigge på mig på den der måde der. Jeg ved godt, min tastatur allerede er klamt og beskidt, men altså, jeg ved ikke hvorfor. Nu sprayer vi det lige rent den her gang. Sådan der. Så er det helt rent igen. Yes. Hvem i alverden er det, der har spist ostepops, cheese balls og kødsovs på en gang, og så spildt det hele. Okay, vi bliver nødt til at støvsuge. Først skal vi lige have skørt alle de her ostepops og cheeseballs, eller hvad det nu, kanonkugler. Sådan, så lige der. Og så skal vi have renset tæppet her. Prøv lige at se. Igen, det er mig, der siger lyden. Kan I høre det? Det er det sjoveste ved det her spil. Det er at sidde og sige lydene selv, for der er ikke nogen lyd i det her spil. Men nu er der heller ikke noget kødsovs her på jorden. Til gengæld, så vil jeg gerne byde på nogle ostepops. Og en omgang kødsovs. Nu er den dag, jeg havde frygtet kommet. Det er, at vi skal gøre toilettet rent. Okay, vi sprøjter lige med det her toiletmiddel her. Bom, bom. Jeg håber ikke, at vi skal ned og så skrubbe med tandbørsten. Okay, vi skal ned og skrubbe med tandbørsten. Ja. Ja. Det var godt, vi havde vores store tandbørste der ved siden. Altså, jeg synes godt nok, det er et mærkeligt sted at stille sin store tandbørste der. Og den er altså også meget svær at få fastet tænder med, den der store tandbørste, man har nede ved siden toilettet. Jeg håber ikke, den her vase dyr, fordi jeg har ikke tænkt mig at være forsigtig, når jeg skal gøre den her rent. Det skal wow, det går lidt hurtigt. Okay, det går ikke så hurtigt. Det er faktisk ikke så effektivt, det vi har gang i. Så lad os lige fokusere en lille smule her for rent faktisk at få gjort den her pæn ren. Sådan der. Så nu er den til gengæld dyr, og den bliver solgt for flere milliarder kroner, helt sikkert. Og nu skal jeg gøre panden ren efter den her. Jeg bliver ren ind i opvaskemaskinen. Yep, så er den der skrub. Yep, måske skal jeg bruge noget. Ja, sådan der var noget sæbevand der. Yes, og nu er den faktisk rigtig, rigtig pæn der. Ja. Og tag selvfølgelig og gæt en gang. Bilen, den er beskidt igen. Og den her gang, så er det fælgen eller hjulet. Eller også så vasker jeg kun én af delene hver eneste dag. Men vi gør den ren, så den er pæn. Hvordan det kun er det ene hjul, der er blevet skidt, det ved jeg så til gengæld ikke. Til gengæld så tror jeg faktisk, at jeg er nået dertil, hvor det er, at vi får smadret endnu en bil. Bang, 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 bang. Vi får
for at gennemføre det her spil. Det ser ud til, at alle banerne de er ved at gentage sig selv, og jeg vil våge påstå, at det, der blev vist i den reklame der tidligere, der, da der var, jeg så det her spil, der har vi overhovedet slet ikke lavet noget som helst af, så jeg er blevet kæmpe snydt. Jeg havde håbet, jeg skulle sidde og hive orme ud og alt muligt, men det skulle jeg så overhovedet slet ikke. Men tak fordi du så med. Klik på den der video lige der. Det er en meget, meget bedre video, 100%. Please, klik på den. Vi ses i den video. På gensyn, alle sammen. Hej, hej.